Hej og velkommen til fysiktimen. I dag vil vi vise jer et forsøg, som er meget sjovt. Vi har forbundet en pære, en almindelig pære, 25 watt til en stikkontakt. Så Niels, hvis du prøver at trykke på stikkontakten, så vil pæren lyse helt normalt, og det kører bare. Så kan vi tage den og forbinde den til et batteri, som viser 4,5 volt, og der er ikke nok til, at den kan lyse. Så, men hvis vi så tager en lille pære, meget lille pære, og sætter den til det lille batteri. Har vi ikke den der hjerte? Så kan vi se, at den lyser. Det er meget svagt, men... Det er fordi, at der er nok strøm til den, så kan vi prøve, hvad så sker, hvis vi tager den her. Man kan bare ikke få bøs på den lille bøs. Så skal vi prøve at se, hvis den lille pære til stikkontakten. Helvede, det kan komme et vand for noget pis. Bare et spørgsmål om træning. Ja, vi kunne godt lige før, jo. Sådan. Ja, sådan der. Sådan der. Så hvis vi så... hvis vi så... har vi meget vold til en meget lille pære, så tænder vi så...